Åh, hvad skal jeg lige ved det? Er det mad? Nå! Og lige kaster mad ned? Gerne. Og jo, for afstand. Og se, nu kommer der hele fødekæden. Jeg skal lige finde hvordan. Hold det fint, Når du sidder under de der halvtag. Og æder. Ja, fuck, jeg kunne lige bedre her. Hallo, hej, nej. Hej, nej. Hej, nej. Ja, Hvor heldig, jeg sidder den der på. Det er altså under der. Kameraet på bakken. Nu er der action. der sker noget lige om lidt. Bare vent og se, der sker noget lige om lidt. Ja. Jeg kan ikke mærke det. Jeg kan forstå dig ikke. Den står den der, er du sgu lige. Ej, den er virkelig stor. På de der mand. Jeg tror, den der vi så, den var i paringstil. Ej, hold den. Vent. Må man ikke det? Og så bliver de bange. Du må ikke slå over, du må ikke slå over. Det er ude fra væggen. Nej, kan du ske noget? Fuck, hvor tid. Hvad spiser de? Er det ikke picnickerner? Ej, det er virkelig sjovt at se på. Og den er låst. Ej, hvor er den klam. Ej, hvor er det sødt, det gyldne. Ej, hvor er den klam. Det er ikke noget løgn. Nå, det har en fin. Eller den, det er en mandabe. Ej, hvor ser det klam ud. Film på den, der sidder på i gyngen. Ja, det er ordentligt lyttet. Ej, det vil jeg gerne. Nu skal den op og spise metal igen.